Det er så min hund, Viggo. Hej, Viggo. Hej. Din hund. Er du en god hund, Viggo? Er du en god hund, Viggo? Ja, du er. Du er nemlig en god hund, Viggo. Ja. Godt, Viggo. Ja. Mig og Viggo, vi har været knyttet i 3 år sammen. Mig og Viggo. Så lige inden vi skal i seng, så åbner vi lige sådan en her, og så deler sig en sammen. Det synes mig og Viggo, det er pissehyggeligt. Det synes vi. Mig og Viggo, godt? Ja, det er godt, Viggo. Det er godt, Viggo. Velkommen til Pauls podcast. I dag, som I kan se, har jeg fået en computer. Den er jeg rigtig glad for. Jeg har fået en e-mail, det er også begyndt at kunne nu. Og jeg har fået en e-mail af en, der hedder Beanika. Nu synes jeg, vi skulle lige prøve at se den mail på Beanika. Nå, nu skal jeg lige på det her. Det er jo noget nyt for mig. Så jeg er jo ikke vant til at bruge sådan en maskine her. Men nu prøver jeg lige. Jeg får at vide, at man skal gå ned i der, hvor der står start. Det er nede i venstre hjørne. Og så tror jeg nok, de e-mail, det har jeg hørt mig om. Pause. Hvad er det dog, den kommer op med der? Nå. Det tror jeg, hvis vi lige skal trykke nej til. Men det er jo ikke med alle de der porno, der er på det. Pause. Jeg tror nok, at der ligger noget, der hedder Hotmail ude på min skrivebord. Jeg tror hvis lige, at vi skal så kigge på det. Nej, nu kan jeg se, at jeg har noget hernede. Jeg har nemlig haft den fil åbne her i dag, hvor der står Hotmail. Og det står der hernede, så lad os lige prøve at trykke på det. Hvad er dog det? Hvad? Skal vi lige se, hvad der står? Jeg elsker dig, Paul. 60 13 40 04. Kys. Vi ses, frække. Hvad var dog det? Det må vist være alt det der porno, der er på internettet. Eller så kan det også godt være, at det er de drenge, der har rullet med den, der har gjort det. Det ved jeg godt nok ikke. Det kender jeg nemlig ikke noget til. Nå. Nej. Nej, jeg er godt nok dum. Det står jo lige her. Jo. Bredt skriv. Kære Paul. Jeg står i det problem, at jeg kan ikke huske, hvordan man åbner en sodavand mere. Jo, vil du være bag det? Det vil jeg prøve at demonstrere for dig nu. Jo, ser du, man skal bare have 2 forskellige ingredienser til at åbne sodavand. Ja. Det du bare skal bruge, det er simpelthen en oplukker. Den kan du købe i alle dagligvareforretninger. Sådan en kan du nok få til 20 kroner. Men det du simpelthen i hvert fald gør, det er at du tager din pegefinger og lægger her på toppen. Så tager du din langfinger og sætter her, og din tommeltot her. Og så presser dem sammen. Og så har du selvfølgelig sodavand. Det her, det er en citronvand, der selvfølgelig smager lidt en citron. Men det du tager, det er at du tager hånd. Så er det simpelthen det du gør, det er at du tager den hånd, som du er så god med. Det er så min venstre hånd. Jeg er bedst i højre hånd. Men så tager du din venstre hånd, hvis du er højre hånd, og sætter her. Og så tager du simpelthen oplukkeren. Har du den position, stiller, og så passer du lige ind med din pege eller langfinger her. Og så trykker du ellers til den siger det der knik. Og så det du bare gør, det er i en meget hurtig bevægelse. I gør sådan her. Og så har du åbnet en citron. Så det du gør, det er at så simpelthen det du gør, det er at du tager og sætter den op til munden, og så simpelthen tager du sluk. Sådan der bærer. Det der lige sket der, det er det man kalder bøvs. Det er simpelthen fordi i en sodavand, der er der en hel masse ingredienser, der gør at din mave godt kan komme til at
lave en lille bøvs, altså en lille boble. Og så når den kommer op til munden, så kan du godt komme til at lige slå en lille bøvs. Det skal du lige vide, dreje en cola eller sodavand. Det er sådan en cola. Det er en appelsin. Citron. Men nu taler jeg igen. Det er, at jeg håber, du har fået noget at hvile, som du vil hvile bedre kan. Og jeg har kun at sige til jer seere, skriv til mig. Skriv, så skal jeg nok svare. Og jeg kan svare på alt, hvad du skriver. Så. Men vi ses næste gang i Pauls podcast.